Smagen af frugt og grønt, aromastoffer. Teori, ester og esters opbygning. Da vi i denne rapportøvelse har arbejdet med forskellige aromastoffer, og alle aromastofferne, som vi har arbejdet med, er ester, starter vi lige ud med noget grundteori omkring ester og esters opbygning. På det første billede her, der ses der den generelle grundformel for ester, hvor vi kan se, at vi har et oxygenatom, som er dobbelt bundet til et carbonatom, som er bundet til det første radikal og til et andet oxygenatom, som så er forbundet videre til et andet radikal. De her radikaler, de kan være enten alifatiske, alicykliske eller forskellige aromatiske forbindelser. Vi skal dog være opmærksom på, at det andet radikal her, det må ikke være et hydrogenatom, da vi så i virkeligheden har en carboxylsyre i stedet for en ester. Og det er så det, vi kan se herover i stedet for. Og det så ved vi, at ester med en meget lille carbonkæde ofte har en frugtagtig lugt, hvilket er også noget af det, vi kan genkende for de forskellige aromastoffer. Udover det, som den sidste teori, skal vi vide, hvordan vi navngiver de forskellige ester. Navngivningsmetoderne foregår på to forskellige måder, og igennem opgaven har vi valgt at tage udgangspunkt i den engelsk inspirerede, i stedet for den klassisk danske måde at navngive dem på. Den engelsk inspirerede navngivningsmetode foregår på den måde, at du starter med at nævne alkylgruppen fra alkoholen, og så derefter nævner du den korresponderende base til carboxylsyren. Hvorimod ved den klassiske danske metode at navngive ester på, der nævner du først syrens navn, derefter alkylgruppens navn, og så slutter du af med suffixet, som er ester. Og nedenunder der kan vi se et eksempel, hvor vi starter ud med at have etanol og metansyre, og det kan vi så se ved hjælp af den engelsk inspirerede måde at navngive ester på. Der bliver det så til etylmetanoat, hvorimod hvis du bruger den danske navngivningsmetode, så får du metansyreetylester. En kondensationsreaktion er en reaktion, hvori to molekyler bliver koblet sammen, og der bliver fraspaldet et mindre molekyle, som oftest er vand. Når en ester sker der en kondensationsreaktion mellem en carboxylsyre og en alkohol. Vi bruger en katalysator for at få ligevægten til at indstille sig hurtigere. Og så i det her forsøg, der har vi så brugt svovlsyre som vores katalysator, som ses på billedet nedenunder. Og her har vi vores carboxylsyre, som vi lader reagere med en alkohol, og så bruger vi svovlsyre som katalysator, og det danner så vores ester og vores vand, hvilket er kendetegn for en kondensationsreaktion. Formålet med forsøget var at finde ud af, om det var muligt at dufte sig frem til, hvad esterne skulle dufte af, og hvor præcis det var muligt at dufte. I forsøget havde vi 7 reagensglas, hvor vi hver af dem fyldte 2 ml af vores alkohol og 2 ml af vores carboxyre, og så 1 ml koncentreret svovlsyre, som var vores katalysator. Så rystede vi reagensglassene forsigtigt og stillede den til side i 5 minutter. Og bagefter så blandede vi dem med 100 ml varmt vand, og så efter lidt tid var de klar til, at vi kunne dufte til dem. En af de kondensationsreaktioner, vi har lavet, var en reaktion mellem etansyre, som vi har her, og butanetol, som vi har hernede. Og så har vi så brugt svovlsyre som katalysator. Vi starter med at have etansyre, som vi så lader reagere med svovlsyre, hvor der er et af de her H'er, der rører op og binder sig til O'et heroppe. Det skaber så stoffet her, hvor vi har et H bundet til O'et heroppe, og en negativ ladning heroppe, og en positiv ladning hernede. Det lader vi så reagere med butanetol, skabt det her stof her, hvor vi har en negativ ladning heroppe og en positiv ladning her. Og det her O vil så springe herfra, og så op og binde sig til O'et heroppe, fordi den mangler nogle elektroner. Og det kan vi så se hernede, at den så binder sig her. Men nu vil de her 2 elektronpar, de vil så gå ned og lave en dobbeltbinding her med C'et, som her før har brudt sin dobbeltbinding til O'et, for at have plads til butanetol. Nu se, at O'ets 2 elektroner her vil danne en ny dobbeltbinding til C'et, hvilket medfører, at C'et vil fraspalte sig O'et her, der er bundet til 2 H-atomer,
hvilket så danner H2O, som den så lader ligge ved siden af. Og efter det så vil O'et heroppe så fraspalte et H, som den så vil give tilbage til HSO4-, som vi heroppe tog til at starte med. Og det resulterer så i, at vi får vores ester her, plus H2O og svovlsyre. Ud med vores ester, som hedder betylethanoat, og vand og vores svovlsyre, som vi tilføjede til at starte med. Og eftersom vi så også har den til sidst, så kan vi så se, at det er ligesom grunden til, at det er en katalysator. I dette rapportforsøg har vi alt haft 6 forskellige reaktioner, alle hvor der blev dannet en ester, og jeg vil så nu gennemgå 3 forskellige af reaktionerne, hvor vi kommer ind på strukturformlen for den dannede ester, og vi ser reaktionsskemaet for dannelsen af esteren. Som sagt så vil jeg gennemgå 3 af dem, og de resterende 3 er blevet løst på præcis samme måde, efter de præcis samme principper. Ved det første eksempel her, der kan vi se, at vi har metansyre her, som bliver blandet sammen med etanol. Og selvfølgelig har vi haft svovlsyre som katalysator, og vi kan så se, at det bliver så til etylmetanoat herover plus H2O. Her der foregår en kondensationsreaktion, hvor der bliver fraspaltet OH'et fra etanolen, og så bliver der fraspaltet et hydrogenatom fra metansyren, og vi har simpelthen så den resterende carbonkæde, som kobler sig på metansyren, og dermed slutter vi ud med at få en ester, som ses her. Imellem butansyre, etanol og ender ud med at blive etylbutanoat. Den næste kemiske reaktion, jeg vil gennemgå, hvor der igen bliver dannet en ester, er reaktionen imellem butanetol og etansyre. Her der har vi butanetol, som går ind og reagerer med etansyre, hvor vi igen har svovlsyre som katalysator, hvor der igen fraspaltes et H2O, et vandmolekyle, hvor igen at carbonkæden kobler sig herpå og bliver det andet radikal, og vi ender så ud med butylethanoat. Det er så en reaktion imellem propanetol, der reagerer med etansyre, og som så ender ud med at blive propylethanoat. Den sidste reaktion, jeg vil gennemgå, er reaktionen imellem metanol og 3-metylbutansyre, som er vores carboxylsyre, hvor vi kan se, at der igen sker en fraspaltning af et vandmolekyle, hvor efter at den resterende del af alkoholen kobler sig på O'et herovre ved carboxylsyren, er med til at fungere som det andet radikal, som vi kender fra grundopbygningen af en ester. Vi kan så se heroppe, at det her er, hvad vi ender ud med, og esteren kommer altså her til at hedde metyl-3-metylbutanoat. Og selvfølgelig vil der også være vand og svovlsyre til stede. Den sidste reaktion er en reaktion imellem oktanetol, etansyre, og ender så ud med at blive oktylethanoat. En ester er oftest upolær, i det den kun indeholder meget svage bindinger mellem carbon- og oxygenatomerne. Og det gør, at den ikke så let kan opløses i vand og syre, men at den bliver meget nemt opløst i en base. Det var som regel ikke muligt at dufte sig frem til, hvad det var meningen, at de skulle have duftet af, så også selvom at det stod lige ved siden af. Et eksempel på det her, det var etylbutanoat, som skulle dufte af ananas, men som duftede mere sådan af sur vingummi, og sådan meget, meget lidt af ananas. Og så et andet eksempel, det var oktyletonat, som skulle dufte af ananas, grape og citron. Og det duftede ingen af delene, det duftede bare sådan generelt surt. Og for de fleste andre, der var det ikke muligt at dufte, hvad det var, de mente, de skulle dufte af.